Jeg kan holde candy, og jeg skal spise rå kaffe. Ja. Lækkert. Så kan I. Stop. Jeg filmer nu. Og så er vi i gang. Op med giften. Og jeg skal bare viske stykke på maven. Han skal svøbe. Kom så. Nej, ikke den hvorfra, Kenny. Det derovre. Ja, fuck med dig. Jeg vil lige så ikke en, der var lige. Kom nu, Stefan. Åh, slip det var i hovedet, mand. Nu går jeg. Okay, det her det er krabber-testen. Og jeg skal begge to have krabber. Ja. Der var mig. Nu får min mobil. Jeg har ikke lige lyst til, at der skal se min lov. Shit. Hold nu meget igen. Det er fint. Pause. Filmer. Den her trækkalp, så løgene, vi havde ingen løg, så vi bruger mandarin. Og jeg skal have løg. Så tror jeg, det er. Stiller den ikke væk, så sagde den til. Stiller længere væk. Ja, så kan du sgu da ikke ramme. Sgu kan det samme, mand. Nej, ikke hårdt, mand. Det er godt, det. Du husker det totalt. Jeg kan slet ikke stå med dig. Det lover jeg ikke for. Nej. Hvad fanden laver du? Du skal så være blæk. For helvede var I dårlige. Fuck. Så bare lad os jo måtte det for helvede. Hold nu din kæft, det skal være, ikke? Okay, så står jeg her. Jeg gør det ikke, hår. Jeg filmer. Ja, det er taget tandpasta, og det kan jeg så hoppe igen. Ja, lækkert. Skal jeg bare... Ja. Frank! Pause, det bliver ikke pænt det her. Nej! Okay, jeg bliver ved med at filme. Men vi kan også filme med brækker. Stop. Skal jeg stoppe? Mere, tag noget mere. Nej, for helvede. 1-0 til os i stedet på knæhullet. Ingen bræk. Nu kører vi. Jeg kører Kenny, og den her sponsor, det hedder Bank Hovedspor. Og han skal så have boet fuldstændig klassisk. Den er jo ikke. Så kan I... I kan så godt! Så godt! Scheiße, mand. Sluk for det kan. Jeg filmer. Okay. Den næste gang, det er Kim på ryggen, hvor Kenny han skal smaske den der kiwi lige op i... Og den er fandme hård. Ja. Og det var en, der har lagt der i 2-3 uger, så det var sådan en stenhård lille fucking kiwi. Tjek det her. Den her, de er lige hårde. Ja. De er omtrent lige hårde som en tennisbold. Det har lagt der utrolig lang tid. Ikke høre, Kenny. Ikke høre, jeg har dårlig ryg efter at se det her. Kenny, forstå. Fuck, det kan man. Tjek lige kiwien. Tjek lige kiwien her. Hun er tjek kiwien. Yes, Må jeg lige se? Må jeg se? Må jeg se? Jeg filmer nu. Det her, det hedder Bog om nallerne. Og det er sådan smadret min hånd. Så. Herude. Tag til. Sådan. Jeg filmer. Okay, den her hedder
varmt, og det er rigtig hyggeligt. Og fuck, vi skal godnat, mand! Okay, vi er klar. Fyld på mig også. Ja, det gør jeg også. Fuck, det gør noget, mand! Slå på det kamera, det er ikke et godt film. Ja, du har bestilt ketchup. Ja, tak. Det er lige det. Og det her pizza. Ja, der var også plads stå. I det her, så kalder vi så ketchup. Jeg hedder ketchup. Så skål. Hot. Husk jeg det. Lækker. Ja, skål. Skål. Og for helvede, mand! Igen! Der er en tom mere! Nej! En sidste tom! Hvor er du en klam? Det er fint, det er fint! Fido. Stop mig!